I hey derude i stuerne, på værelserne, hvor end I nu har jeres hjemmeundervisning. Vi skal til samfundsfag. Og vi har jo haft hele vores økonomiforløb. Og i forlængelse af det har jeg lavet et lille forløb om velfærdsstaten. Der er jo altså lavet en ny side, som I ser hernede. Ikke? Når I kommer ind, så ser den sådan her ud. Grunden til, at jeg lægger det i forlængelse af hinanden, det er, at det giver rigtig, rigtig meget mening. Fordi hvis man smelter økonomi og politik sammen, så giver det også en eller anden måde at tænke velfærdsstat på. Og det skal vi se på i det her forløb. Og som jeg skriver, så skal vi lære om velfærdsmodeller. Der er nogle forskellige velfærdsmodeller. Og vi skal også diskutere fremtiden for den danske velfærdsstat. Og i forløbet skal I kunne forklare de tre velfærdsstatsmodeller, den skandinaviske slash universelle, den angelsaksiske, hvor det er svært at sige, slash residuale, og den centrale europæiske slash selektive. Det er lidt forskelligt, og man kan også godt finde andre navne for dem, end dem jeg har brugt her. Det er lidt forskelligt, hvilke navne der bliver brugt rundt omkring. I skal kunne analysere, hvordan økonomisk tænkning og ideologi hænger sammen med velfærdsmodellerne. Bum. Og så skal I kunne diskutere fordele og ulemper ved velfærdsmodellerne. Og her burde jeg måske have sagt samt fremtiden for velfærd, den danske velfærdsmodel. Fordi det synes jeg nemlig er lidt spændende. Godt. Det I skal i dag, det er, at I skal først lige prøve at skrive. Det er noget, jeg egentlig havde tænkt, vi skulle have lavet i sådan noget. Hvad hedder det, walk and talk, eller dobbeltcirkel, eller sådan. Men det kan vi jo ikke for tiden, så nu gør vi det på en Padlet i stedet for. Der skal I skrive, hvad I forbinder med velfærd. Og så skal I begynde at arbejde på noget med de her forskellige velfærdsmodeller, de tre, som jeg lige hurtigt nævnte. Men allerførst, velfærd ifølge 9. sæt. Her skal I altså på den her Padlet skrive alt det, som I forbinder med velfærd. Når jeg siger ordet velfærd, hvad forbinder I så med det? Det skal I simpelthen skrive ind i den her Padlet. Og det er simpelthen helt som I plejer at gøre med, som I også plejer at gøre med Lars. Altså skriver mit navn, så skriver jeg Anders, og så skriver jeg ellers bare løs med, hvad jeg forbinder med velfærd. Bum, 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 bum. Skriv lidt federe, end jeg lige gør der. Hvis I ser noget, som nogle andre har skrevet. Nå, den kan jeg ikke skrive. Det finder jeg ud af senere. Hvis I finder noget, som I synes, der er godt, som nogle andre har skrevet, så skriver I bare det alligevel. Det må I meget gerne. I ved min holdning til sådan nogle ting, der er stjæl, stjæl, stjæl. Ja, og så inden for skoleverdenen kalder vi det videndeling, men det er stjæl. Godt. Så har vi opgave nummer 2, og den kan I jo gå til, når I er færdige her. I kan jo vælge at pause nu. I kan også vælge at lade mig tale, så tage det hele bagefter. Vi har vores en opgave til velfærdsmodellerne her. Jeg har lagt en lille video ind, som måske ikke er mega spændende, men og fortæller meget fint om det. Desuden har I jo læst om det på samfundsfaget.dk, og man kan også finde alle mulige beskrivelser af de her velfærdsmodeller alle mulige steder. Men altså, jeg vil anbefale, at I kan starte med at se det. I kan også I kan også læse opgaven igennem først. Men det er altså sådan en. Ja. Jeg har snakket lidt med Bibi, og Bibi er overbevist om, at Danmark er det eneste land, hvor der er nogen form for social sikkerhed. Man kan få hjælp, hvis man bliver arbejdsløs. Man har mulighed for at blive behandlet på hospitalet. Den her, den kan I selv se. Jeg ved ikke, hvorfor han har gang i den her Bibi, men jeg synes, det er skønt, at en voksen mand, understreger mand, leger med Barbie. Det er jo skønt. I kan selv se den. Ja, og I skal nu arbejde med de her velfærdsmodeller. Det er sådan, at gruppe 1 kommer til at arbejde med den skandinaviske, universelle model, gruppe 2 med den centraleuropæiske, selektive model, og gruppe 3 med den angelsaksiske residuale model. Og det I skal gøre, og I kommer jo til at arbejde individuelt, venner.
I skal lave en præsentation, hvor du forklarer din velfærdsmodel. Du kan bruge Smore, du kan bruge Prezi, du kan bruge Slides, du kan bruge PowerPoint, du kan bruge whatever. Så har jeg lagt nogle arbejdsspørgsmål ind. Hvor findes modellen? Hvordan fungerer den? Hvem dækker modellen, og hvem bliver ikke dækket? Hvilke fordele er der? Hvilke ulemper, hvis vi skulle sætte en ideologi på her? Her kunne jeg i virkeligheden måske også have sagt økonomisk skole, hvis I husker tilbage til det. Men det kan I selv klikke på, hvis I vil være virkelig pro. Og så andet, I måske finder relevant i forhold til jeres. Det er jo ikke sikkert, at jeg har stillet alle de gode arbejdsspørgsmål. Så skriver jeg, at selvom I skal lave jeres præsentation individuelt, så vil jeg bare opfordre jer til at arbejde sammen alligevel i nogle mindre grupper på maks 3. Så mødes online. Jeg kan jo opfordre jer til at mødes fysisk, men I kan jo meget vel mødes online og tale sammen. Man kan også lave noter sammen i Google Docs. Men jeg vil ikke anbefale, at I bare sidder og laver noter fælles. Sørg for at tale sammen også. Så skal man altså have gang i den gode gamle telefon, eller Skype, eller FaceTime, eller whatever. Så er det sådan, at i næste uge, der skal I præsentere for to klassekammerater, der har de andre modeller. Og det skal naturligvis også foregå online. Så det bliver sådan, at I har resten af timen til at arbejde i dag, eller den dobbelte lektion i dag. Og så bruger vi en time næste gang, hvor I også arbejder. Og så skal I simpelthen præsentere online for hinanden i time 2 i næste uge. Okay, men det skal jeg nok skrive ind på ugeplanen, og jeg skal nok lave en screencast igen om, hvordan det kommer til at foregå. Grupperne. Der kan I se den skandinaviske, det er Karl, Jonathan, Martin, Melda, Nicoline og så videre. Den centraleuropæiske, Christian, Frederik, Ida, P og så videre. Angelsaksiske, Asbjørn, Bayer, Josef og så videre. Det burde give sig selv. I ved jo, at jeg tit laver nogle mega kiksede grupper og glemmer nogen eller skriver nogen to gange eller begge dele. Eller sådan, jeg håber, jeg har fået jer alle sammen med. Hvis ikke at I står og mangler, så skal man altså gå i. Og nu skal jeg lige tælle den, hvor der er færrest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så hvis man mangler, eller hvis man ikke kan se sig selv her i en af grupperne, så går man altså enten i den angelsaksiske eller så den centraleuropæiske. Yes. Så kan I se, at der kommer flere opgaver hernede. Den her glæder jeg mig lidt til. Men den tager vi til den tid. Yes. Forhåbentlig hvor vi er i skole. Kan I have det godt derude? Vi snakkes ved. Hej hej.